Det er lidt spændt på, hvordan det kommer til at gå til eksamen. Det er noget tough shit, det her. Velkommen hjem. Jeg føler, at jeg ser meget, meget træt ud. Fuck, det dufter godt af pomfritter her. Fuck, det er koldt. Så nu er det første skoledag på 6. semester. Så nu er jeg færdig med praktik, og nu skal jeg tilbage til den almindelige skole. Jeg har sådan lidt haft lidt ondt i maven de sidste par dage, fordi det der med at starte igen, det synes jeg altid er altså ikke en udfordring, men det er altid nyt og spændende. Så det skal man lige indstille sig til, at nu kommer der jo afleveringer og lektier og alt muligt andet, så ens hverdag ser lidt anderledes ud, end da jeg var i praktik. Vi skal have anden linje algebra i dag, og det er altid en god måde at starte mandag på. Så det glæder vi os til. I kommer til at speede mig op, så jeg cykler hurtigere, ikke? Bare sådan 3-4 gange hastighed, det vil jeg helst have. Okay, where are we going? Vi skal til Verona. Ja, jeg skal til Italien med min kæreste, som jeg har mødt her igennem studiet. Han læser det samme som mig, altså kemiteknologi, hvilket også betyder, at han faktisk er udvekslingsstuderende fra Italien. Så ja, det betyder, at vi derfor skal til Italien og skal ned og møde hans familie i stedet for. Så det bliver lidt spændende. Hej. Velkommen hjem. Jeg har lige været dernede i 3 dage og skal hjem i skole. I mit valgfag, der har vi jo laboratorie, og det er obligatorisk, så jeg skal være der kl. 12. Jeg føler, at jeg ser meget, meget træt ud. Altså, det er lidt af en kontrast at lige gå fra ferie og prosecco og varme til universitetet og skole. Ja, det er der. Ja. Hvad så er der for? Jeg har også været op siden 4:30, og min gang, der var så mange skrigende børn i flyveren. Nu skal jeg lappe. Det er lækkert. Sådan, er det triumfbogen eller er det AU? Der er ikke nogen, der ved det. Hej Simon. Ja, vi fik ingenting ud af det i forhold til kurset på nogen måde overhovedet. Ja. Så er første skoledag overstået. Fyldt med linje algebra. Det var skide godt at komme tilbage, men jeg fandt mig godt nok hårdt at starte igen. Altså, man er vant til at være i praktik, og ikke rigtig skulle kigge på afleveringer og opgaver og alt muligt andet, når man er færdig. Så fuck, det dufter godt af pomfritter her. Det skal man lige vente sig til, men det er skide godt at se sine kammerater igen. Jeg glæder mig til at få mere tid sammen med dem over det næste stykke tid. Er vi klar? Jeg forstår ikke, hvad spørgsmålet er. Lige nu er vi i gang med at regne på nogle opgaver, som har relevans til den forelæsning, vi havde tidligere. Så vi har ligesom sådan noget teori, og så får vi lov til at bruge det i praksis. Så nu skal vi ligesom have det ind under neglen, så vi kan bruge det til alt muligt andet. Det er mest hyggeligt at gøre sammen. Og så skal man kun bruge en fjerdedel af sin hjernekraft. Men vi kan håbe på, at de andre også trækker en del af det. Hej. Jeg har sådan en her til dig, Kasper. Er det sådan til mig? Nej, det var spændende. Værsgo. Vi bliver lidt crowded, Kasper. Det er sådan, der er ingen kasser her bag døren længere. Det er et nyt semester. Det er 6. semester, og vi skal til at skrive bachelor. Så vi er lige i gang med at snakke med Kasper og Sara, som vi skal skrive bachelor sammen med. Og vi skal lige kigge på laboratoriet og have styr på alt muligt. Så ja, det bliver spændende. Kasper er vores forsker, eller ham, der vi skal bachelor ved, og så er hans PhD-studerende. Det er nogle mega kloge folk, og vi har aldrig været nede i den her ende af uni. Så det er også lidt sjovt. Ja. Det er faktisk et rør med en blæser på. Der er de der skildokker, ja. Nærmest. Ja. Så det er... Det er der mange muligheder. Jamen altså... Til vores bachelorprojekt, der skal vi basically bygge en luftrenser. Og det skal vi jo, fordi at vi er blevet super opmærksomme på indeklima og på luft. Og vi er jo 90% af tiden indenfor, derfor er det også vigtigt. Og der har vi jo Kasper som vejleder, som jo er ham forskeren, vi også havde til projekt sidste semester.
Og han er bare mega motiveret og vil rigtig gerne hjælpe os. Og det er klart, det er et projekt, han brænder for, og jeg synes også, det er super spændende. Så vores forhold til ham er super godt, og derfor er det bare virkelig lækkert, og jeg skal lave det her projekt sammen med ham. Det har været super nice at komme tilbage i forhold til at se sine venner igen. Det har jeg virkelig glædet mig til. Fordi det har jeg ikke gjort så meget i praktikken, som jeg nu egentlig gerne vil. Men nu får man bare lov til at se dem altså nærmest hver dag i løbet af hele semester. Så det glæder jeg mig meget til. Jeg kan mærke, at jeg har et fag, hvor jeg tænker, wow, okay, det er noget tough shit det her. Der må vi lige hanke op i os selv, fordi det bliver sgu svært. Det er jeg lidt spændt på, hvordan det kommer til at gå til eksamen. Men det skal vi nok få styr på. Det går alt sammen. Alt bliver godt. Folk kigger på den og tænker, ventilationsrør, det er så meget mere. Det er fedt det der med, at man kan skabe et produkt, som der er nogle andre, der kan bruge til noget.